har ramt 140. Jeg har ramt 140. Fuld åben. Kom og røv alle vores ting. Lukker den nu? Ja. Jamen, velkommen til dagens afsnit. I dag der har vi en ny medarbejder med, Victor, som vi skal ud og følge op i, hvordan er processen ved at få en ny mand ind i firmaet. Vi skal lige ud og løse nogle opgaver her til at starte med, og så skal vi over på skolen senere, hvor vi lige skal få trænet op i nogle flere ting, nogle teknikker osv. Så følg med og se, hvordan det hele kommer til at gå. Det er skønt vejr, så det er bare med at komme ud og få kørt nogle vinduer igen. Vi ses ind med første opgave. Vi er ude på første opgave, og Victor han er faktisk allerede godt i gang om på den anden side. Kører vi lige tør kanten. Jeg har typisk 2 med fordi. Nå, Victor, har du noget spændende at fortælle fra hverdagen og for livet? Ikke andet end jeg bliver mishandlet. Altså, det er nogle meget vilde accusations, altså, her på U1, vil jeg sige. Hvad man ikke ser på kameraet, det er hver morgen, når man møder ind på arbejde. Så står Kalle selvfølgelig og smiler og siger godmorgen, og så kommer du ind, og så får du lige sådan en slag i maven, og så siger han, er vi klar nu? Det er så mange ting, Victor har nødt at opleve på 3 arbejdsdage, vil jeg bare sige. Ja, og jeg har stadigvæk. Ej, nej, stadigvæk. Jeg skal næsten tro, du får godt til mig selv, ikke? Sådan. Der skal jo kommentarfeltet. Pas så på Victor. Han skal holde i mange år. Ja. Jeg skal jo arbejde til at blive 80 eller et eller andet, eller hvad de nu beslutter sig for. Jeg har lavet aftale med mig selv, jeg skal arbejde hele livet. Jeg er ude og pusse mit sidste vindue en dag, og så sådan... tror jeg bare noget. Så jeg bare game over. Det her ser faktisk super dårligt. Nej, det ser super godt ud. Så du skal tænke på, at jeg lærer dig. Så min fejl, det er jo et eller andet sted din fejl. det er faktisk rigtigt. Ej, det ser super fornuftigt ud. Husk, du kan også vende siden på bjørnen rundt. Jamen, det vender den en gang med det. Ja, den er bare lidt dry. Skal bjørnen en tur i skoven, er det du siger? En tur i skoven? Den fandt jeg på i går, den kunne Jonas godt lide. Kan du ikke arbejde under de forhold her? Jeg tror desværre bare ikke, han nåede at høre det. Vi når aldrig til København i dag. Altså, vi har 13 opgaver, vi skal ud og køre. Vi er selvfølgelig det gode tempo her, ikke? Og så skal vi altså til København. Ja, det står for en rigtig vinkel. For min vinkel, så kan man altid, en ting man lærer, det er jo at spotte alle sine fejl. Ja. Og det er jo både godt, men det kan satme op af skidt. Fordi jeg går ikke videre før det er... Jeg har med det. Det er lige vinduesbuseren. Opgaven her med etplanshus er så stor, at vi lige var nødt til at tage noget frokost. Men nu går vi tilbage igen og fortsætter med det var det. Ej, det ser super godt ud det her. Og bunden også og så videre. Nice. Den har jeg selv kørt, så den er jeg jo glad for. Pis. Jeg synes det er rigtig flot. Nå ja, det er også mig, der har pusset den der. Ej, men Victor, det er din dag i dag, det kan man godt mærke. Og wow. Har de fået nye dør i? Nå nej. Nej, den er bare blevet pusset. Okay, de er svære at få af. Ja, lidt godt råd til alle jer, der sidder derude derhjemme. Hvis I vil hen og gøre noget med jeres vinduer, så lad være med at finde vandslagsjakke på. Fordi I får en masse kalkpletter, og de kan ikke bare ligesom sådan forsvinde. Nu sætter jeg lige hurtigt lidt i blod. Okay, men vi fortsætter bare med vinduerne, ikke? Og holder den gode stemning. Holder den gode stemning kørende. Og den gode tone. Og se om vi faktisk når til København i dag. Det er jo slet ikke sikkert, at så tager du den med Jonas. Ja. Vi lige skulle låne Jonas for en dag her. Det kan være, vi skal have lidt timelapse på, for det går så langsomt. Det er jo detaljerne. Detaljerne. Jamen, vi pakker sammen. Og det er jo meget, vi arbejder meget ved her ved Strandlyst. Det er jo detaljerne. Få det med. Klip det. Nå, Victor, hvis vi bare lige starter med at køre herom. Du kan prøve at hygge lidt på hoveddøren, det er materet, hvis du vil. Der er faktisk materet heroppe. Jeg ved ikke, om du vil næsten starte hernede. Så hopper jeg herned. Det er det ikke noget, du skal sige 2 gange. Vi har lavet en aftale med, at Victor i dag kører kun de vinduer, der er materet. Og hvis I lige skal oversætte det for jer, der ikke ved noget om vinduespudsning, så vil jeg sige, det er de vinduer, man ikke kan se igennem. Så, for så ved jeg det nemlig. Så uanset hvad, så Victors arbejde i dag bare godt.
For det første, så ved jeg godt, at jeg skal til frisøren snart. Men vi prøver lidt at købe nogle kasketter, som vi snakker om. Det skal vi næsten lade være at sige til folk, og så se, hvornår folk kommer til på det. Hvad skal han ikke snart til frisøren? Du kan godt lige have dem med, Santos. Jeg bliver ligesom ham der Manchester-markeren der, som ikke klipper hans hår, indtil de får vundet ikke antal kampe, hvis jeg siger det. Han klipper sit hår, når han rammer 1.500 kunder. Lav det, så må fansene bestemme, hvad det skal være. Det jeg prøver at sige lige før, det er, at vi er i Strandparken det næste stykke tid. Fordi det er jo så fedt, når man har en masse kunder, der ligger i samme område, så kan det selvfølgelig planlægge sammen, så du får sparet noget kørsel. Så jeg kan sige, lige om lidt, der skal vi faktisk, du kan nok ikke lige filme derovre, for det har vi ikke lige fået lov til selvfølgelig. Men vi skal basically over på, eller jo, det var ligesom en film på vejen. Vi skal over på nabohuset ved siden af og pusse efter. I øvrigt har jeg også fået hørt, at når jeg pusser vinduer, så ser jeg mega sur ud. Det er selvfølgelig ikke, fordi jeg er sur. Ja, det er rigtigt nok. Det er jo det første job i verden, men det er jo fordi, at jeg håber, vi kan få kameramandens grin med os. Det er fordi, jeg er meget fokuseret, så jeg ser sådan ud, men på sådan en højlysdag, så bliver jeg nødt til at knibe lidt i øjnene, så man kan se, hvad man går og laver. Nu er vi selvfølgelig på skyggesiden, så hvis jeg ser sur ud her, så er jeg bare sur. Fun fact er, at firmaet har også fødselsdag. Det kan du lige få med. Firmaet har også fødselsdag. Og det fejrer vi med 1000 gratis vinduespas. Nå. Du skal passe på, hvad du lover derovre. Fordi der er også en, der skal ud og lave arbejde, ikke? Dobbelt op i en måned. Nå. Ubetalt. Ubetalt. Frivilligt arbejde, ikke? Jamen, det der er sjovt, det er, at når jeg følger fødselsdag, så gør firmaet også. Fordi da jeg var 18, det var faktisk der, jeg oprettede firmaet. På dagen. Så det vil sige, når jeg fylder, så fylder firmaet også. Det er jo meget med huset. Ja. Så det vil sige, når jeg får kage om morgenen, så kommer jeg på arbejde og tager den samme kage med. Og der er sådan, hey, jeg er ved at købe kage. Så det er sådan, jeg kan basically double fight, ikke? Vi skal ikke tage, der er blevet taget et stykke af det her til morgen. Det er, der var en, der var sulten, der var på vej hjem i bilen med den. Nå, skal vi lige vende tilbage til Victors. Victor, hvor ser du dig selv inden for den nærmeste fremtid i firmaet her? Og din indblanding i ting? Har du nogle jeg håber lidt, at vi snakker om, at sådan er 6'er som firmabil. Så jeg ser klart mig selv køre rundt i sådan en. En fed firmabil? En RS6'er. Kan en lille Mercedes varme vel også gå an, hvis det er? Ja, det kan godt gå til at starte med. Så må vi lige ud og pusse nogle flere opgaver, ikke også? Jeg tænker, når jeg engang bliver chef for Jylland eller Sjælland, så tænker jeg, at jeg får sådan en firmabil. Ja, det synes jeg godt, vi kan tage op til den tid. Det synes jeg er fair. Når vi når den størrelse. Og selvfølgelig et tankkort, ikke mindst. Og du kan lige stå og køre lidt hygge, Victor. Kan du ikke lige prøve at instruere, hvad du står og laver? Så kan kameramanden lige følge med, så kan jeg lige tage det sidste, for det er bare med tid, den der hernede. Jeg står og pusser vinduer. What? Så vi kan snakke lidt om chefen. Jeg synes godt, at han snakker meget. Det går, når man tænker på, at det er min 3. dag, så kommer der nogle fejl i løbet af vejen, men det er ikke noget, der... Nu ringer min telefon. Ikke noget, der er sådan super slemt i forhold til, hvad jeg har hørt Kalle, han har lavet fejl. Selvfølgelig, fejl er jo en del af processen. Så jeg har sådan, jo flere fejl jeg laver, jo bedre. Fordi så får jeg jo lært, hvad jeg gør forkert og hvad jeg ikke skal gøre igen. Det er sådan lidt, så laver du en fejl, så tager du ud og retter det, bliver kunden utilfreds. Så snakker du med kunden og får det rettet. Og så har jeg jo jordens bedste chef. Super godt team. Ikke noget røvslætteri. Super god arbejdsplads. Får du hørt det her? Jeg står bare med talekort, ikke? Og ligesom hænger mig op sådan her, hvor du skal stå og sige. Kan du ikke til dansk, eller bliver noget ikke læst eller noget? Nej, så vi hygger. Vi har det godt. Vi arbejder. Vi lærer vores fejl hen ad vejen. Og det var det, der gør os til, vil jeg sige, Fyns bedste firma. Hold kæft, den blev, for søren blev den gode. Jeg ved ikke, om man må bande. Men, jeg synes, det er meget loyale ord, der kommer ud af en, der har været i firmaet i 3 dage. Så det understreger, at det skal bare blive godt. Altså, så man allerede har det sådan med det hele, ikke? Jeg vil faktisk næsten sige, at den rode der, den skal vi lige tage et billede af. Det synes jeg godt nok blev flot. Filmet ved siden af, der har vi ikke lige fået lov til at filme, så vi cutter bare lige her, og så kommer vi hen til næste, laver sådan en sjov en marmen. Så cutter vi lige til vi hen ved næste opgave, hvor vi må... Damn, jeg kan ikke snakke i dag. Hvor vi må filme af det, jeg prøver at sige. Jeg synes bare, ved de hus, man ikke må filme, skal vi lige lave sådan en transition? Der skal han bare lave lyden. Det er så, vi skulle bare stå et sted, ikke? Og så... Vi er faktisk super godt med, at vi er. Vi får en tid. Vi når faktisk til København i dag.
Juhu! Alright. Nå, vi er kommet hen til dagens nummer 2 eller 3 opgave, hvor vi kan filme. Og til vi så tænker os at gøre. Og vi har kørt 20 hus i dag indtil videre. Så kan du ikke prøve lige at instruere, hvad det er, du står og gør der? Jeg står og vasker bjørnen. Vi ved det. Når vi står og vasker alle vinduerne, så kommer der masser af snavs. Så tager vi vores sæbevand her, så står vi og... Ligesom når du vasker hår derhjemme med shampoo, eller hvad fanden det nu er. For at få alt skidtet ud, så vi ikke står, for så tager jeg bare skidtet fra et vindue til et andet vindue. Ja. Så ligesom for at give alle kunder et spejlklart. Det der er så smart, det er, at vi har låg på spanden, så vi kan faktisk køre rundt med udstyret, uden vi skal være bange for... Hov, det regner vist. Jeg tror, der står solskin. Det er sådan, at vi kan køre rundt med vand, ikke? Fordi I kan godt forestille, hvis vi skal gå hen på alle opgaver og være sådan, hey, hvor er så vandslangen henne, så når vi i hvert fald ikke til København. Men det gør vi sgu i dag, og så spiser vi en stor frokost, og så kører vi derover. Lad os gøre det. Vi har stadig en del tilbage. Lad os gøre det. Jamen ved du hvad? 1, 2, 3. Så mens du står og snakker, så går praktikanten i gang. Han er klar, han er. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 opgaver tilbage. Men 8 opgaver tilbage, når vi er, så mange vi er, det bliver jo så til 4, kan man sige. Når vi er, jeg ved ikke, Victor, din arbejdsevner, når du er så tidligt inde, tæller du som en ekstra mand endnu? Jeg vil faktisk sige til dig. Det kan vi da i hvert fald. Men det er så super, så kommer vi over lige, når vi har pudset her, ikke også? Er der pool derovre? Er poolen helt klar? Ja, ved du hvad, jeg kommer nu så, nå. Så kommer vi nu. Vi kommer over til lige om 5-10 minutter. Shit, jeg fik lavet det ellers-mæssigt. Det er det gode vejr, det er god energi. Det håber du fik med på videoen, Santos. Altså ikke, at vi skal i poolen, men at vi har god energi. Det er måske lidt koldt til poolen, ikke? Pooldelen må du sgu egentlig også gerne Det må du måske egentlig gerne lide. Det er den her del af jobbet, jeg ikke kan lide, når man hele tiden skal skifte rundt på sit værktøj. Jeg har det meget svært, ikke? Nice. Situationer, vi er henne og pusse ved en af vores gode faste kunder. De får en gang om måneden. Og står lige og laver lidt stangarbejde her. Og så skal vi lige over til naboerne og give tilbud efter. De var tydeligvis også interesserede. Men så det er bare lige for at sige, det er Victors første dag ude i marken rigtigt, hvis man kan sige det. Det er også en rigtig opgave i går, det er slet ikke det, men det er jo mere opgaver, som han kan relatere til, så man kommer til at køre, ikke også? Ja, lige præcis dagligdagen, ikke? Og det er jo bare super fint, at man lige får et ordentligt indtryk af, hvordan er det sådan en hverdag ser ud hen hos sådan en dagligdag, ikke? Så derfor så er vi lige lidt flere steder på en gang. Men for lige at prøve at tage igennem dagen, inden jeg lige kommer for langt væk fra det, så skal vi bare lige køre nogle opgaver. Vi har en 6-7-8 stykker tilbage. Jeg kan ikke huske, hvor mange jeg har talt. Og så skal vi ellers bare lige over på noget uddannelse, på noget skole efter med Victor, hvor vi også lige kan vise lidt mere om sådan oplæring. Altså, hvem er det, der lærer op? Hvem er det, der lærer Victor op? Så vi bare bliver rigtig dygtige til arbejdet, for det synes jeg også er fedt at få med. Jeg tager lige bunden på begge vinduer her, fordi de er lidt for beskidte, vil jeg sige. Specielt når det hvide rammer. Bare roligt, jeg kommer tilbage for den. Men ligesom så man kan vise lidt om behind the scenes, så kan vi også snakke lidt om, hvad der skete i filmen siden til sidst, fordi første video, den er jo lige gået live, mere eller mindre, når den her bliver optaget, ikke? Der skal være nogle hemmeligheder, vi har nogle videoer liggende til gode, så vi ligesom altid er lidt foran. Men der er allerede bare sket nogle ting i forhold til nogle større opgaver, vi har fået mere fast og så videre, så videre. Fået selvfølgelig en medarbejder med, så der er bare nogle gode ting, vi lige skal gennemgå. Synes jeg, der er alt andet lige. Det bliver bare noget god b-roll, gør det ikke det? Vi skal have noget poster. Malone ind over her, skal vi ikke det? Dagens afsnit. Jeg føler lidt i dag en candypane-dag. Med det hvide på toppen. Så vi lige prøve at hoppe over og kigge. Jeg skal cutte den her, så vi lige giver noget privacy til naboerne, men det var i hvert fald opgaven her, der blev cut op, så har vi 2 mere, vi kan filme med. Så hvis vi bare lige transition 2. Jeg bliver lige strappet op med noget POV, så vi lige kan få nogle lidt sjove vinkler på. Men Victor, han er godt i gang deromme. Jeg kan bare lige have ham om at se, om han hygger med det. Jeg synes, det ser faktisk super decent ud der.
Victor, prøv lige vinke til kameraet, så kan vi lige se, om det virker. Nej. Fedt, mand. Jeg var ikke lige ved at... Det blev lige taget off guard der. Ja, meget. Meget off guard. Men det er da relativt nye hus, det ikke? Og så er roden allerede gået i stykker derovre. Ja, det kan godt være, det er under opbygningen. Sådan er det desværre lidt ved nybyg. Faktisk en ting, jeg ser meget ved nybyg, at roden har mange ridser og har huller og skavanker. Og det er jo synd, når man har et nyt hus, ikke? Men samtidig så kan man sgu også nemt på en stor byggeplads komme til at lige lave en fejl, hvis det er selvfølgelig er håndværkerne, der har været lidt uheldige. Så skal jeg ikke noget, jeg siger for at judge nogen. Det er bare ting, der kan ske. Vi har lige opgaven her, og så har vi, jeg tror vi har 5 opgaver mere tilbage efter. Så vi har lige lidt småtteri. Victor, kører du bare dem på siden der? Det tænker jeg, ja. Cool. Så lille ven, gør absolut. $100,000 on the tabletop. Half price my whip, same price my watch. Got no jumper, but I ball a lot. Bitch on your stony, I do it all. Candy paint with the white on top. Lambo doors or the woo up drop. If you busy plotting on what I got, kick in your door and swat you got. $100,000 on the tabletop. Half price my whip, same price my watch. Got no jumper, but I ball a lot. Nu blev vi færdige med måske den sidste filmopgave, vi har for i dag. Jeg har lige en butik, jeg godt kan overveje lige at høre ad. Men som udgangspunkt, så pakker vi sammen, og så skal vi bare lige hen og køre nogle hurtige opgaver, og så får vi taget noget frokost, for det har vi snakket længe om, og det er... De sidste par timer, det er ved at frokost. Det er ved at være... Ej, så den er længe ventet, så vi får lige kørt igennem på nogle sidste små etplanshus, og så tager vi over for noget frokost, så følg med. There's so many Kanye's. Vi er Sultne? Vi er stadig ikke sultne. Vi er på vej mod dagens sidste opgave. Vi skal lige se, om vi kan få lov til at filme derinde. Det er bare en butik med nogle store ruder, så må ikke vi kan det. Hallo, det er en prøve. Kan du høre mig? Hallo. P3, vi har stadig et eftersidelse. P3. Elisen, han flygter nu til fods. Han holder ind i gågaden. Vi bare må lige køre den om. Let's go. Fedt. Jamen, er kameramanden med os? Og der lyder på os. P3. P3, vi eftersætter. Jeg tager en pensionist foran. Nej, ældre end ham. Havde du bare været ældre, så havde det været så perfekt. Så har det været mega perfekt. Ja, du kan godt sige, at de trænger ham, ikke? Det er bare de 2 store ruder der. De får egentlig en gang om måneden. Jeg skal nå toppen af det. Ja, det gør vi med stang. Både ind og ude. Så tager vi bare lige og giver dem en på begge sider. Men det er også, altså du kan se, der kommer så meget tung trafik forbi her, ikke? Du ved. Galt, det går hurtigt. Jamen prøv lige at se, hvordan det sådan tør ind allerede. Du kan se, hvor... Altså... Det er klart så meget trafik, så hvad var det? Jeg tager døren. Ja, men prøv lige at vente faktisk med det faktisk, fordi... Jeg ved ikke, om du kan mærke det, vi har noget blæst. Og det kan altså godt være ligesom det der med, når jeg så først begynder at køre vinduet til venstre for, så kan man virkelig... Så kan man mærke det. Du må mærke. Frokost. Det står bare puste, det gør det bare overhovedet ikke bedre. Især ikke i mit øre. Det er jo... Det har jeg slet ikke tænkt på. Bum. Så er resten mit, eller hvad? Så er resten sgu dit. Så gider jeg sgu ikke mere. Yeah! Så gider jeg selv ikke mere, du. Det kan jeg altså godt forstå. Altså nu er vi nået til det punkt på dagen, hvor Victor han... Altså nu skal han testes, nu er det ikke bare... Nu er det bare sådan... Nu er det ikke bare hvor han er sulten, så er det det, han skal stikke til mig. det er altså nu, hvor vi virkelig skal få testet Victor, ikke? Kan vi ikke være gentle længere? Ej, når du skal ind og køre ind ved Carlsens barbershop i Odense, så skal du altså lige have en god fornemmelse af stangarbejde, fordi der er simpelthen også, ligesom her, en masse udfordringer. Ja. Så er bare en eller anden marked på gaden og filmer, altså hvad laver han? Ja, hvad er hans problem? Weirdo, man. Står han rigtig og griner af os også. No. Jeg tror, du har mistet et spot på roden. Hvad er det? Ja, det kan være det, han står og griner af. Nå, jeg troede, du mente det som sådan en spot. Vi blev færdige med dagens sidste i den her omgang. Klokken blev også 1:30. Jeg havde håbet, vi var færdige til klokken 1, men... Han er optimistisk. Jeg er nogle gange lidt for tidsoptimistisk, men det skal man jo også være. Står lidt til mig lommerne. Ja, det kan selvfølgelig ikke for guld, men for uld.
Jeg har så mange dårlige jokes. Altså, jeg skal bare stoppe mig selv. Vi skal over og have noget frokost, for der har vi snakket om i mange timer nu. Og jeg skal lige vise drengene et godt temmested. Er du sulten? Jeg er stadig Skal vi lige stå lidt minutter, eller lidt tid her? Og lige, jeg synes, vi skal komme afsted. Vi skal bare afsted. Okay, fedt. Vi cutter her og laver lige en ny transition. Yes sir. Jamen her der har vi den nye mand i firmaet, som bliver filmet meget close-up. Selvfølgelig. Vi skal oplære os i lidt forskellige. Nyeste medlemmer af Damn! Damn! Jeg har snakket så meget i dag. Altså vi har snakket, jeg synes, i 7 timer. Så vi bare lader med Victor i baggrunden. Victor, du kører bare på det samme vindue, ikke også? Okay, jeg er klar. Jeg har noget godt her. Er du klar? Mit navn er Kalle, og i dag er jeg på Vinduesbygningsskolen med vores nyeste medlem af holdet. Vi har Victor stående bag os, som skal med ud og køre ruterne med os, og I kommer sikkert til at møde ham ude i marken. Udfyldt formularen, vi skal gerne have Victor ud og pushes. Jeg kan ikke få meget flere, jeg gør. Hvordan kan jeg implementere de ting, jeg har lært? Og ligesom på og så videre, man ligesom kan se det problemer og så videre. Det synes jeg bare er super fedt allerede. Fedt. Der er gået nogle timer siden sidst. Vi er over med Victor her, som er en ny mand i firmaet, som I nok kan regne ud efterhånden. Victor har kørt en masse forskellige vinduer igennem, som I kan se. Bær til os i løbet af dagen. Har du nogle ting, du vil fortælle? Når vi lige stået og snakket en hel masse off-camera, men det kan være, at du kan sige nogle af de samme gode guldkorn om, hvad vi har lært i dag. Vi har lært at pusse vinduer, hvad jeg vil sige, bare for at gøre det rigtig, rigtig kort. Men vi har lært nogle nye teknikker om, hvordan vi skal gøre det. Vi forbedrer hele tiden vores teknikker. Især nu, når jeg er på min anden dag, sådan rigtigt, så er der rigtig meget at lære. Man tænker, at du bare skal pusse vinduer, men der er meget, meget, meget arbejde i lære bare at skulle pusse vinduer egentlig. Vi tager sgu bare Victor med herover, så vi kan sørge for, at når vi kommer ud til jer kunder derude, at vi kan levere det bedste arbejde, fordi det fortjener I ikke mindst, men det handler bare om at holde standarden højst muligt, så derfor presser vi hinanden til at komme over og få kørt nogle vinduer igennem og få smækket nogle timer igennem simpelthen. Det kan vi også bare se ud i marken allerede. Nu er det jo dag 2 i dag, som vi snakker om. Altså, der er godt nok sket nogle ting på kort tid, og Victor er super godt med, synes jeg. Jeg er mega glad til først for at have med på holdet. Det er egentlig bare det her med at komme ud og implementere de ting, vi får lært, og få det sat i gang. Jeg ved ikke, om der er så meget mere at sige andet, end vi skal bare ud i morgen og køre en fuld dag mere. Og fredag også, og så slipper du for os, og så... Glade kunder, glad chef, glade medarbejdere. Det tror jeg, det er sådan, den er. Er det sådan, vi slutter videoen i dag? Hvis kunderne er glade, så er du glad. Hvis du er glad, så er jeg glad. Jeg havde lidt sådan en rough start, fordi jeg var sådan lidt for sjovt. Tidspunkt med min alder sådan noget, der ikke havde fundet lidt ro, hvad fanden skal vi lave? Så gik det nogle måneder før, jeg fik det gamle så også. Hvor gammel var du, da du så? Jeg var 18. Så også. Når du er kun 20? Ja, men det er så overrasket. Jeg var også i går, da du så lige sagde, at jeg er 20 år, og jeg tænkte sådan, ja, det er rigtigt, du startede, da du var 18. Nå, det er sygt. Jeg havde været til sådan 4-5. Ja, men altså, man tænker ikke, at du er gammel, man tænker ikke, at du er så ung. Det er sgu fedt. Det er sygt. Det er morgen, og det er smadret smil, ja, det er dig. Der er altid en træk på sin baby. Der er enten til øjnene eller munden. Der er trækkende i det. Kalle han ser lige så sur ud, som han gjorde dengang. Det er sådan lidt, der var meget. Det er sådan, når han står og pusser vinduer, han ser nogenlunde sådan ud også. Okay, wow. Der er lige der 5 år, ja. Det ser bare godt ud, når du kører, altså. Ja, og det er bare fordi, at alle vendingspunkter, toppunkter og så videre, de sidder der bare. Det er jo som at se Ronaldo spille fodbold, men inden for vinduespudsning. Altså, det er det. Det skal du vide. Jeg skulle sende en video hver aften med Messenger-gruppen, man lige skal se, før man går i seng, så du lige får sådan, okay. Du skal have sådan Jonas motivation. Ja, det er ikke engang løgn. Fanden er det også. Hver hvor jeg står op. Håndledsvinkel. Lad os hoppe ud lige og få brugt de sidste 40 minutter. Så tror jeg, vi cutter den her og siger, følg med næste video, hvor vi tager ud og pudser en kæmpe kontorbygning. Eller pudser Tivoli. Eller bare pudser et rækkehus. Ja, vi ved det ikke. Find ud af det. Følg med. Følg med for part 2, ikke?